Kære medarbejdere, kære forældre, kære elever, her er så videobrev nummer 2. Og videobrev nummer 2 er et videobrev, som er en lille serie af forskellige videoklip, som jeg lægger ud her i efterårsferien, fordi der i den sidste tid er sket så utrolig meget, som jeg gerne vil fortælle jer om. I det her videobrev vil jeg vise jer et billede af vores nye fusionsbestyrelse, jeg vil vise jer et billede af vores fusionsmed, og sidst men ikke mindst vil jeg lave en præsentation af vores fusionsledelse. Her ser I så et billede af vores fusionsmed, og som jeg berettede om i det sidste videobrev, så besluttede henholdsvis medudvalg på Tranbjerg Skole og medudvalg på Grønlykkeskolen, at begge medudvalg i samlet flok trådte ind som fusionsmed. Og her ser I så et billede, som blev taget ved det første fusionsmedudvalgsmøde, som blev holdt onsdag den 10. oktober på Grønlykkeskolen. Her ser I et billede af fusionsbestyrelsen, som ligeledes holdt møde onsdag den 10. oktober om aftenen på Tranbjerg Skole. Bagerst til venstre ser I Lars, som er nuværende formand for skolebestyrelsen på Tranbjerg Skole. Ved siden af Lars står Peter, som er formand for SFO-forældrerådet på Grønlykkeskolen. Ved siden af Peter står Torbjørn, som er TR for lærerne på Tranbjerg Skole. Ved siden af Torbjørn står Steven, som er formand for forældrerådet i SFO på Tranbjerg Skole. Og ved siden af Steven står jeg selv. Og går vi ned på forreste række, så ser vi yderst til venstre Christine, som er elevrådsmedlem fra Grønlykkeskolen. Ved siden af Christine står Lykke, som er medlem af skolebestyrelsen på Tranbjerg Skole. Ved siden af Lykke står Lene, som er formand for skolebestyrelsen på Grønlykkeskolen. Og ved siden af Lene står Louise, som også er medlem af Grønlykkeskolens bestyrelse. Og ved siden af Louise står Olav, som er TR for lærerne på Grønlykkeskolen. Nu vil jeg så præsentere den nye fusionsledelse for jer. Ovenfor på billedet kan I se den ene af de 2 pædagogiske ledere, der vil være i den nye fusionsledelse. Billedet viser Pia Tøtrup, som er nuværende pædagogisk leder på Tranbjerg Skole og som fortsætter som pædagogisk leder i den nye fusionsledelse. Vores nye SFO-leder, som også kommer fra Tranbjerg Skole, hedder Karen Hauge og er nuværende SFO-leder på Tranbjerg Skole, og hun indtræder også i fusionsledelsen. Administrativ leder på den nye fusionsskole i Tranbjerg bliver Bo Jensen Kjelte, som allerede nu fungerer som administrativ leder på såvel Grønlykkeskolen som Tranbjerg Skole. Det sidste medlem af fusionsledelsen på den nye skole i Tranbjerg er Lene Dible Rasmussen. Lene er nuværende pædagogisk leder på Grønlykkeskolen og fortsætter som pædagogisk leder på den nye skole i Tranbjerg. Det var præsentationen af henholdsvis fusionsbestyrelse, fusions-MED-udvalg og den nye udpegede ledelse. Dermed er rigtig mange poster besat til den kommende fusion, og jeg synes, det var på sin plads at præsentere dem her. Der kommer yderligere videoklip i den her serie her i løbet af efterårsferien, hvor jeg blandt andet vil fortælle mere om ny nordisk skole, eller ny nordisk i Tranbjerg og hvad det indebærer. Og jeg vil også lave en kort præsentation af den procesplan, der er blevet vedtaget. Så det her var første klip, så på gensyn senere i efterårsferien. Og til de af jer, der skal holde efterårsferie, vil jeg gerne sige god efterårsferie.